Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Først så vil jeg gerne starte med at sige mange, mange, mange tak for den fantastiske respons på, at vi skal være forældre. Det er så overvældende, og altså, det er så fantastisk. Det er jo en hemmelighed, vi har gået og holdt på i ret lang tid, fordi vi har jo gerne vil blive lidt i vores lille boble, og bare nyde det, bare mig og Victor og de nærmeste. Men nu er det altså bare på tide, at I fik det. Og mange af jer har jo fulgt med i så lang tid og kender mig sindssygt godt. Så det med, at I også skriver, at jeg vil være en fantastisk mor, altså det betyder bare virkelig, virkelig meget for mig. Jeg har jo gået og drømt om at skulle blive mor, så det er fuldstændig fantastisk, at det nu sker. Det er så sindssygt, det er så surrealistisk. Jeg føler bare, et barn, det vil berige mit liv så meget, og det vil ligesom gøre min verden lidt større, og det vil få alting til at give en lille smule mere mening. Det er bare en kæmpe drøm, der nu går i opfyldelse. Jeg kan slet ikke forstå det. Jeg skal være mor. Jeg glæder mig så meget til at møde det her lille barn og lære det at kende. Og give den et fantastisk liv og få nogle fede oplevelser sammen. Og give den en god og tryg hverdag og give den så meget kærlighed og så meget hygge, som jeg overhovedet kan. Altså jeg glæder mig bare så meget til så mange hyggelige stunder. Altså der er så mange små ting, jeg glæder mig til. For eksempel når barnet bliver lidt ældre, så skal vi ind på biblioteket, og han eller hun skal få lov til at vælge nogle bøger, og så skal vi læse godnathistorier. Og der er bare så mange ting fra min egen barndom, jeg gerne vil viderebringe, og der er bare så mange stunder, jeg glæder mig så meget til. Jeg ved skal man også godt, at det kommer til at blive sindssygt hårdt, men det glæder jeg mig bare også til, fordi det er bare en del af det. Hvor kom vi til? Nu plapper jeg lidt. Den her video, den er jo ret efterspurgt. Det er nemlig mig og Victors familiers reaktion på, at vi skal være forældre. Der bliver jo anbefalet, at man ikke fortæller ens familie det, før der er gået 12 uger. Og det er jo fordi, der er en chance for, at man kan få en ufrivillig abort. Så derfor anbefales det, at man lige venter til efter uge 12. Men Victor og jeg, vi snakkede om det, og vi blev enige om, at vi gerne ville have vores familier, de kom igennem hele processen. Så uanset hvad der skete, så ville de både opleve glæden, og så hvis der så skete noget, så vil de kunne forstå vores sorg bagefter. Men der er jo ikke nogen klare regler, det er jo kun anbefalinger, så det er jo op til en selv, hvordan man vil gøre det. Og vi valgte så at nærmest fortælle hele vores familie det så hurtigt som muligt. Grunden til, at vi filmede vores families reaktion, det er også fordi, vi rigtig gerne vil lave en video, som vi kan vise vores barn i fremtiden, så barnet kan se, hvordan alle har reageret på, at den kommer til verden. Og det synes vi bare var så smukt at kunne give vores barn. Altså jeg ville elske at kunne se, hvordan mine forældre reagerede på, at jeg ville komme til verden. Og vi fandt jo selv ud af det den 5. december. Så allerede den 6. december dagen efter, der tog vi hjem til Victors forældre og fortalte hans mor og far det. Det var ikke fordi, vi havde særlig meget tid til at planlægge, hvordan vi skulle overraske med det. Så vi fandt bare lige på noget hurtigt. Vi tog en lille fin kasse, smed nogle chokolader i og gemte graviditetstesten nede i bunden af kassen. Og så tog vi så hjem til hans forældre tidligere om morgenen. Det er jo sådan en lille smule bøvlet at skulle filme de her reaktioner også, fordi jeg ville ikke have de så kameraet, så jeg skulle for det første lige placere det et sted, hvor de ikke rigtig kunne se det. Men jeg vidste heller ikke, hvor de selv ville stå. Så det var sådan lidt, prøv at rykke lidt rundt på det løbende, uden de ser det. Og ja, så kan I se, hvad der sker. Hvad er det for? Nej, det kan vi jo godt lide. Det er jo dejligt. Det er skønt. Det er stikskubben. Så er det så søde. Åh, der er også noget under den der papir der. Nej, nej! Nej, nej. Jeg er lige sådan, der kom på. Hvis du kom vid. Vi skal være far. Ej. Et stort kryds! Ja, ja, vi har sådan der. Oh my god! Far skal lige komme herop. Ja, ja. Du skal lige komme herop, og lige nu, Victor og Rebecca er her. Ja, kom lige. Nej, fantastisk. Åh, oh, hvor er det godt. Hvor er det godt. Hej, hej. Hej. Ja. Godmorgen. Godmorgen. En lille gave. Ja, vi bare købte hele ting til jer. Så bare for sjov. Det var da så rigtigt. Det er lidt lækkert. Skal vi åbne brev? Jeg har en brev til jer. Okay, jeg stopper lige hurtigt her. Så
Victors far Palle, han rækker mig pludselig et stykke papir. Og jeg er sådan, hvad skal jeg bruge det her til? Så jeg lægger det bare frem mig, hvor han er sådan, åbn papiret! Og så er det fordi, han har regnet den ud. Så han har skrevet, hvad var det han skrev? På papiret, der står der så, tillykke med svangerskabet. Nå, I kan se resten her. Nej! Nej! Ja! Nej! Nu skal vi have farfarfar! Nej! Det er bedste, det bedste. Ej, de er så søde. Og de kommer til at blive de bedste farmor og farfar. Jeg er så glad for, at de er en del af vores liv. Det er så skønt. Bagefter så tog vi så videre hen til Victors søster Sofie. Og så gjorde vi lidt det samme. Så vi gav hende boksen også og sagde, du skal lige se den gave, vi giver Victors forældre. Så I kan se en reaktion her. Du skal prøve at se, at det virker. Vi giver den her mor og far en gave, den her. Og se, hvad du synes. Ja, det er bare her. Nej! Er det rigtigt? Ja. Nej, hvor er det sødt. Ej. Ej, jeg var lige ved at sige til dig i går. Ej. Jeg tænkte, du kommer at komme ud hjemme fra Australien. Sofie, hun har selv en datter, der hedder Andrea, som er cirka et år gammel. Og jeg synes bare, det er så skønt, at vi kommer til at få en lille familie sådan så tæt på hinanden. Så kan man ligesom følge hinanden, og de kan blive lov til at lege sammen, og det er bare fantastisk. Næste reaktion, lad os se. Den 9. december, der skal Victor og jeg så til en julefrokost med Prodigy. Og der skal Josefine og Olivia også med. Så det var jo selvfølgelig en oplagt mulighed for at fortælle dem det der. Men vi skulle som sagt til julefrokost, så jeg vidste med 100% sikkerhed, at vi selvfølgelig skulle tage nogle billeder, inden vi skulle ind til den her julefrokost. Så Victor og jeg, vi havde planlagt, at... Eller det vil sige, jeg havde fundet på, at han skulle tage nogle billeder, og så skulle han sige appelsin, sige baby. Og så på samme tid ville jeg stå med graviditetstesten og så vente på, at de ville opdage det. Victor han synes ikke lige, det var den bedste idé, men jeg synes, det var mega god idé i det øjeblik. Og jeg kan godt se, nu når jeg kigger tilbage, at vi kunne nok godt have fundet på noget lidt bedre. Men I kan få lov til at se reaktionen her. Wow, det er den bare se. Er vi klar, Ole? Mm. Ja, vi er så klar. Yes, og Jus også ved at være der. Ej, Jus! Hold da op! Ej, skal vi ikke tage et billede? Jo, vi skal så meget have billede. Vi skal så meget have billede. Det er jo godt, det er sådan pænt her foran. 1, 2, 3, smil! Og smil skal det være med dispiks? Ja, det kan godt være. Og så tage, kan I sige... Appelsin? Appelsin! Kan I sige baby? Baby! Jeg elsker begge skørte. Det er klart. Hold lige med blitz. Ja, ej! Nej! Ej, Bix, du må ikke gøre det nu, jeg begynder at græde. Du skal ikke gøre det nu, hvad laver du? Lad være. Mener du det? Ej, jeg begynder at græde, du. Really? Nej. Mener du det? Hvorfor gør du det nu, Bix? Det er idiot. Det er dig, nu kan jeg slå væk. I skal være bossen. Ej, hvor er det så sikkert, at jeg ikke kan drikke jer bare. Ej, Bix. Jeg ryster ikke. Ej, jeg begynder at græde nu. Åh, Bix, for helvede! Er du okay, jeg stopper med at filme? Fuck! Ja, nu fik vi også jeres reaktion. Ej, på kameraet. Ej, hvor er det vildt. Jeg tror, det er sådan en helt chok. Jeg er sådan chok. Jeg ved ikke, jeg slet ikke kunne slappe af. Jeg slappe af. Okay. Jeg kunne have glædet mig så meget. Det er det, jeg glæder mig. Jeg føler spæksfuldt sidde og trippet hele tiden på pladet. Min menstruation, den kom bare ikke den første dag, anden dag, tredje dag, 6. dag, 7. dag, så sådan, måske skal vi tage en test. Oh my god, hvor er det sygt! Vi har også filmet vores reaktion. Ja, hvor er det sygt. Emilie fortalte nok i bilen, men som mor skal vi fortælle mor det på en eller anden sjov måde. Ej, hvor er det stort. Og jeg lige snakket omkring det der med baby lige før, eller sådan i telefonen omkring, om du vil filme fødselen. Hvad står jeg? Jeg var bare sådan med i noget. Er I klar over, hvor svært det var at snakke med jer der? Jeg vidste jo der. Jeg var sådan, ej, du, pas på, hvad du siger nu, og sådan noget. Jeg er så bange for, at jeg bare ikke kan. Jeg tror, det er stadig en joke. Ja. Jeg tror ikke, jeg kan gøre for det. Okay, nu. Ej, nu. Vi har taget sådan 6 prøver, eller hvad? Ej, hvor er det... Fuck, den står der. Nej, jeg kommer til at have det så bare. Det er stort, det her. Jeg glæder mig til at møde dig, Lille. Vi bliver monstre. Vi bliver monstre.
Jeg bliver gudmor, gør ikke det? Tror du selv, du bliver gudmor, hva'? I vores familie, der er vi super let til tårer, og vi bliver meget nemt følelsesladende. Så selvfølgelig ville min søskende begyndt med at græde, og de havde lige lagt makeup, så det var selvfølgelig en lille smule nederen og dårlig timing, men ja. Så går der lige lidt længere tid, og vi når frem til den 20. december. Og der skal mig og Emilie, vi skal til Silkeborg for at fejre jul med min mor og min søskende. Så der prøver jeg så at finde på en god måde at fortælle Emilie det på. Men problemet var, at vi blev ved med at ændre i vores planer. Så først var det meningen, hun ville komme og hente mig, og så havde jeg prøvet at forberede et eller andet med, at så ville der ligge en graviditetstest under juletræet, og jeg ville sige, ej, se, der er en tidlig julegave eller et eller andet. Men så endte det så med, at jeg skulle hjem til hende. Så det blev lidt noget improviseret noget, så jeg fandt først ud af, hvad jeg gjorde, da jeg kom hen til hende. Hun var så stadig i gang med at pakke hendes tøj, som hun skulle have med. Så jeg tænkte, ved du hvad, jeg lægger bare graviditetstesten i hendes bunke af tøj, som hun pakker, og så ser vi, hvad der sker. Nu kan I få lov til at se det også. Skal du huske at pakke det hele mit? August? Syvende august! Ej, jeg tror slet ikke, man kan se os mildt! Mildt på den rød! Jeg elsker Nikke, du er også bare sådan... Hvad? Hvad der foregår? Jeg tænkte også, hvad er det, du pynser på med kameraet, og jeg sætter det op? Ja! Igen havde jeg lidt problemer med, hvor jeg skulle stille kameraet, men... Det er bare nogle smukke øjeblikke, det er det virkelig. Så bliver det så den 22. december, og mine søskende er så glade for, at de er en del af at kunne få lov til at fortælle min mor det. Måden jeg vælger at fortælle min mor det på, det er, at jeg har bagt sådan nogle julesmørkager, som egentlig ikke er julesmørkager, men babysmørkager. Så nogle af dem ligner babyer, eller barnevogne, eller hagesmække, altså sådan alle mulige forskellige babyfigurer. Og så står der baby på, og der var også en, der stod mormor på, så jeg vil bare give hende smørkagerne og se, hvordan hun reagerede. Vores mor er så dårlig til at sidde ned. Hun er typen, der gerne vil gøre alle glade og have alle har alt, hvad de skal bruge, så hun farer altid rundt og hvad med her og her og her? Er der nogen, der har brug for vand? Har alle det hele? Så min søskende prøvede at hjælpe med at få hende sat ned i sofaen, og det var bare så svært. Og så endelig, når hun sætter sig, så sætter hun sig et sted, hvor man bare ikke kan se hende i kameraet. Så min søskende, de prøvede sådan at finde på alt muligt, sådan kom herover, og så tager vi lige et billede, og de var så gode. Og mens de står og prøver at få sat min mor ned, så står jeg om bagved med småkærne på ryggen, og sådan lidt sådan, kom nu piger! Men det lykkedes at få sat hende ned, så det kan I se her. Jeg var bare til Ole, og så fik hun det. Jeg vidste ikke, at det var en gang, hun var sådan en rig. Du må putte det sådan, fordi jeg kan ikke slikke og sådan her. Nej, jeg skal lige have julebilleder. Jeg kommer bare. Mor. Åh, du er syg. Nu kommer vi lige netto på jul. Så skal vi herover. Jeg har bare ikke lavet nogle småkager. Ej, det er løgn. Er de flotte? Hold kæft, hvor er det bygget. Er det sådan? Ej, nej. Bull. Hvorfor står et baby på madelsen? Jeg ved også bare, at min mor hun er så glad for, at hun skal være mormor. Det er så sødt. Og min søsne glæder sig til at være moster. Mildt hun går og sådan, tager alle mine tasker og bærer rundt på det. Og de havde også været så søde at købe nogle
babyjulegaver, og jeg har bare den skønneste familie, og jeg glæder mig bare til, at vores familie bliver endnu større. Jeg ville jo som sagt rigtig gerne fortælle alle det ansigt til ansigt, så heldigvis havde Victor og jeg allerede på forhånd planlagt turen til Australien, så vi skulle heldigvis ikke vente så lang tid, før vi kunne fortælle min far det. Så første dag, vi kommer ned til Australien, den 1. januar, der har vi nogle julegaver med, som alle får nogle af, og den sidste gave, det er så et scanningsbillede, vi fik taget sådan nogle få dage inden. Så han var den første til at se det her billede ud over os. Og så lod vi ham ligesom regne den ud selv, da vi gav ham billedet. Ej, så får jeg den bedste plads lige her. Det er det, jeg tænkte. Med dig. Julemanden er kommet på besøg. Ej. Ja! Yeah! Det her. Ej. Og så har jeg faktisk en sidste ting. Og det er til dig, far. Hej. Og det er et lille billede. Billede? Ej. Ej, det kan jeg godt se herfra. Jeg har også lidt overvejet, hvad jeg tror, det kunne være. Jeg er bare grædet det samme. Jeg var bare sådan, at nu kan jeg ikke mætte længere. Ja, jeg er stor tillykke. Nå, men jeg er landet, jeg kan ikke. Og der er ingen af de andre, der har sagt det, eller hvad? Nej, det første, der ser billedet af... Ja, den allerførste ser. Hvad, hvornår, hvordan, hvorledes? Jamen altså, jeg håber, du altså, kommer ind den 7. august. Ja. Det er jeg jo så. Ja, hvordan? Hold nu op. Han er selvfølgelig, ligesom alle os andre i familien, let til tårer, så han bliver også meget rørt. Og rigtig, rigtig glad. Så det var de reaktioner. Lige nu er vi i graviditetsuge 19, det vil sige 18 plus 3. Så baby er på størrelse med en pære, 20 cm høj, 170 gram, og så er der 151 dage tilbage. Og jeg bliver større og større her. I kan se maven. Den vokser hver dag. Tiden det går virkelig hurtigt og virkelig langsomt på samme tid. Men nu går der heller ikke lang tid før, vi skal hjem fra Australien. Jeg tror, vi har 2 uger tilbage cirka. Og jeg begynder også med at glæde mig til at komme hjem til Danmark igen. Hvis der er nogle ting, I er nysgerrige om, eller gerne vil vide, eller om der er nogle ting, I gerne vil have, jeg filmer under den her graviditet, så endelig skriv det ned i kommentarfeltet, så kan du være, at jeg filmer en video om det og snakker om det. Men ellers så tak, fordi I har set med, og igen kæmpe tak for jeres fantastiske respons på, at vi skal være forældre. Vi er selv så lykkelige. Hej hej! Muah.